Hej og velkommen til DDS Lydblok 3. Hej og velkommen til fortsættelsen af DDS Lydblok 3. Jeg nåede ikke at blive helt færdig sidst, og vi gør blokken færdig nu. Og det er så også derfor, jeg nu sidder i arbejdstøj. Okay, vi skal se at komme i gang. Vi har besluttet, at historien om mig og Niklas Bentner kan ikke fortælles uden at fortælle den hele. Og derfor så er tiden en smule knap i dag. Det første vi skal kigge på, det er artikler, prioriteringer og fremhævelser, og hvilke der ikke er fremhævet, og om det er som du ville have prioriteret det, eller jeg ville, eller om du ville have fremhævet det på den måde. Det jeg mener der er mangel på i nutidens journalistik, er en afspejling af befolkningen, og ikke afspejlingen ud fra en teknisk og uduelig meningsmåling. Der mangler, at den skrivende presse skruer ned for underholdningen og op for det, som er vigtigt for folket. Der mangler, at den skrivende presse tager ansvar for befolkningen, over for befolkningen. At de skruer ned for underholdningen, begynder at oplyse, advare, lede og forme den offentlige mening, endda vrede stemningen, når det er påkrævet, som John F. Kennedy så fint efterspurgte det i 1963 også, 7 dage inden han blev dræbt i verdenshistoriens mest avancerede snigestyrtedrab til dato. Hvis vi ser i disse aviser og på disse billeder, så kan man se, hvor meget reklame og plader de er fyldt med, og hvilke artikler der er fremhævet og ikke er. Nu skal du tænke over prioriteringer og sammensætning, fremhævelserne, gode og dårlige spots og sider. Og prøv at kigge lidt på det, imens du tænker prioriteringer og dan dit eget indtryk. Prøv at se, om det er sådan, du ville prioritere en annonce eller en artikel. Om du ville fremhæve den ene frem for den anden. Eller om du ville have kongen og sige de to fremhævet på den måde der på en vigtig midterside. Der er rigtig mange eksempler, og det her det er bare nogle af de eksempler, der findes. Det er i alle aviser hver eneste dag. Man kan se noget så vigtigt som en EU-meningsmåling blive nedjusteret i sådan en lille artikel. En 20-årig mand, der er eftersøgt i sådan en lille artikel, imens Dyne-Larsen er blæst noget større op. Må ryge som den eneste inden for en politiker, andre har fået ondt i numsen over. Det er jo forfærdeligt. 20 afhørt om en efterladt baby. Meget lille. Og Joachim eksploderer på Facebook. Vi andre må godt, altså. Det voldsomt stavblender, midtersider igen, vigtige sider blæst op. At jeg selv er dømt for vold. 2,4 millioner kroner for meget i pension til politikerne. Så lille. Alt andet blæst så stort op. Man kan selv begynde at vurdere. Man kan selv begynde at kigge blandt dem med den måde vi kiggede på i sidste blogindlæg. Hvordan jeg prioriterer og hvordan jeg fortolker nyheder. Og prøver at sortere en hel masse ting fra. Så man kan se det hver eneste dag. Man kan bare slå op. Se et lille barn blev i går dræbt i Afghanistan af USA. Det får sådan en lille rubrik. Og det er i hvert fald ikke sådan jeg ville prioritere det, hvis det var at jeg havde noget at skulle have sagt i sådan en avis.
Det sidste, jeg vil tale om for denne her gang, er en personlig erfaring med medierne, som jeg havde sidste år, hvor jeg kommer i klammeri med en dansk, internationalt kendt sportsstjerne. Og jeg skal tage jer tilbage til historien om mig og Niklas Bendtner på Hotel Marienlyst. Der sker det sidste år, at mine svigerforældre har sølvbryllup, tror jeg det er. De har i hvert fald noget bryllupshalløje, og det vil de fejre ved at invitere os på weekendophold på Hotel Marienlyst. Og det ramlede lige i samme weekend, som vi spillede landskamp mod Sverige hele. Der får jeg og min svigerindens mand og min svigerfar op på et værelse for at se landskampen, som vi får i øvrigt vandt. Super flot kamp, og spiser på restauranten og hygger os. Og lidt senere på aftenen går vi så i casino. Og der er sådan en bar, der er all round, så man kan sidde ved den ude fra casinoet og indenfra. Og mig og min kones svoger sidder ved baren indenfra, og Niklas og Daniel Akker kommer og får en fadøl på den anden side, og vi siger tillykke til drengene, og ellers ikke yderligere kommunikation. Og vi hygger os til ude på natten i det her casino, og da vi kommer tilbage til lobbyen, ser vi, at hele landsholdet er der og drikker, og Morten Olsen med i sofaen, og hele landsholdet på langsiden af baren. Og vi sætter os så ned diskret i den ene ende af baren. Min svigermor, min svigerfar, jeg, min kone, hendes søster og hendes mand. Og vi får en good night drink og sidder der nogle timer, hvorefter vi så går i seng. Det der sker, det er, at efter vi har lagt os, så buller det pludselig på alle dørene ned ad gangen. Jeg indrømmer blankt, jeg var halvfuld, og jeg var hidsig, og jeg åbner døren og skælder ud. Og uden foran min dør, der står så Daniel Akker længende op ad væggen og 2 unge piger. Jeg ved så ikke, om Daniel har nogen derhjemme, men det må han jo tage med. Og vi diskuterer, og han siger ganske arrogant, at jeg er klar over, hvem jeg er. Jeg har ikke gjort en skid. Og jeg siger lige ud af posen, ja Daniel, jeg er godt klar over, hvem du er, men du ved ikke, hvem jeg er. Og hvis ikke jeg får ro nu, så giver jeg dig en røvfuld, og så er du muligvis spillet din sidste fodboldkamp. Det var dumt af mig, og det var også alt for overbildende. Det kan jeg selvfølgelig godt se i dag i bakspejlet. Men han brokker sig, og går videre ned ad gangen, og jeg tænker, det var det. Fint, der bliver ro, det var hvad jeg ville have. Og jeg går ind på værelset igen, og jeg tager lige knoglen med det samme og ringer til receptionen og forklarer, at der har været et optrin, og nu ser jeg helst gerne, at fodboldtosserne bliver stoppet. Og at der er ro nu. Og så lægger jeg mig ellers igen. Og det går ganske fint, og 10 minutter efter banker det på min dør, mere banken, sådan direkte banken. Og jeg tænker rent faktisk, at det er ham fra receptionen, som kommer op og undersøger, om alt er okay. Der er trods alt et luksushotel, ikke? Så jeg åbner døren, og uden for døren står en vældig høj, men også meget overlegen Niklas Bendtner. Og læner sig op af min dørkarm og spørger, om har vi et problem. Og det håndterede jeg sgu heller ikke særlig flot. Jeg blev lidt hidsig, og jeg siger til ham, du kan tro, vi har et problem. For jeg troede ligesom balladen var slut. Og nu er det jo sådan, at min kone har gået i... Vi bor i Amager, hvor Niklas Bendtner selv kommer fra og vokser op, og min kone har gået i samme folkeskole som Niklas, og kender Niklas den vej igen. Og han begynder at søge
søge medhold hos min kone, og bliver ved med at kalde hende ved navn, om hun ikke kan se det, han siger. Og det jeg så læner mig frem og siger, fordi døren på hotelværelset åbnede ud mod gangen, og han stod så i åbningen nu, og jeg ville ikke have, at han kom i klemme. Og jeg siger til ham, lægger sådan en hånd på hans bryst og tager fat i døren for at lukke den, og siger til ham, at jeg gider ikke høre mere på hans pis. Nu vil jeg bare have ro. Og der sparker han mig så en gang på skulderen, så jeg ryger ned på ryggen. Og jeg bliver jo hidsig med det samme. Jeg indrømmer blankt, at jeg har et hidsigt temperament, og jeg er ikke for god af mig selv. Men det jeg så vil op og siger, hvad fanden, så får jeg så et spark mere i maven, hvorefter han så løber. Der er jeg så rigtig hurtigt op og meget hidsig. Og jeg ser så bagdelen af Niklas Bentner smut ned ad gangen. Han taber sine tøfler på vejen og fortsætter på strømpesokker ud af hotellet. Og ja, jeg blev så rasende, da jeg ikke fik fat i ham, fordi ærligt snak, og i dag er jeg glad for, at jeg ikke fik fat i ham, for jeg havde tævet ham. Så det er jeg glad for i dag. Det der så sker er, at jeg hammer hånden ind i lægen, fordi jeg bliver så hidsig og får simpelthen smadrer hånden. De her strenge, som styrer hånden, dem får jeg revet op ved leddet og revet alle sener og naver og sådan noget over her. Og hånden sidder helt forkert. Og jeg bliver jo så nødt til at komme med en ambulance på hospitalet, fordi jeg skal have rettet den her hånd. Jeg har, og det kommer vi også til, jeg har selv modtaget en dom for vold, før jeg selv prøvede at sidde i fængsel. Jeg tænker lidt, jeg har aldrig været en stikker, men en eller anden sted skulle han ikke også have lov til at få det, som vi andre får det, når vi bryder loven. Min kone, som tog med mig på hospitalet, var for, at selvfølgelig skal det anmeldes, det er et brud på loven. Hun er ikke aktivist, og hun er ikke inde i mange af alle de her ting. Det er mit projekt. Så hun er jo selvfølgelig autoritært tro og mener, at det bør meldes til politiet. Jeg fik rettet hånden og fik at vide, at jeg skulle komme tilbage fra en operation, for jeg skulle have noget søm og noget ind gennem hånden. Og der var en masse ting, der skulle laves igen. Så da vi skulle tilbage til hotellet fra hospitalet i Helsingør, der fik min kone overtalt mig til at tage forbi politistationen og anmelde det her. Også fordi der gik nogle ting i stykker, så der ville sikkert komme noget alligevel. Og det gør vi så, og vi tager ind på stationen, og jeg fortæller så, at jeg hele forløbet, og betjenten synes også, det skal anmeldes. Og hun spørger så, om jeg kender min overfaldsmand, og det siger så ja til, og det tror jeg også, du gør, for det er Niklas Bentner. Og hun vil så høre yderligere, men skifter så selv. Nu skal hun lige tage plads i en sofa, for hun skal ind og tale med sin overordnede. Hvilket også er fair nok. Jeg har bare ikke oplevet det for mig. Okay, nu har jeg aldrig rigtig prøvet at anmelde nogen før, så jeg ved, jeg har ikke så meget at referere til. Betjenten kommer ud 10 minutter efter og siger til mig og min kone, om det ikke er bedst, at jeg tager et møde med nogle DBU-officials. Fordi jeg må tænke over, hvad der følger med som en mand som Niklas Bentner. Og om jeg gerne ville have gravet min fortid op. For det kunne meget vel blive resultatet. Jeg er jo så blevet det her nye menneske. Jeg kæmper for at lave om på det, jeg skabte i fortiden, for at hjælpe andre ud af det. Jeg snakker åbent og ærligt om det, både på Facebook og andre medier. Så jeg føler egentlig ikke rigtigt, at jeg har noget at skjule. Bring it on. Jeg siger til dem, jamen det skal jeg finde ud af, og de siger, at de vil sende et par kriminalbetjente ud senere for at høre, hvad jeg har besluttet. Og vi tager tilbage til hotellet, og jeg går direkte op i receptionen og lægger mit sygesikringskort på disken og siger til receptionisten, der var noget bøvl i nat. Jeg er en af de implicerede, og hvis noget går i stykker, så er det på min regning. Ret skal være ret, og skubber så kortet hen til receptionisten. Der er sket nogle ting, jeg føler mig uretfærdigt behandlet på nogle punkter, men jeg har altså også selv kammet over. Jeg har slået til nogle ting ind i en væg, jeg ved ikke hvad der er sket, men hvis der er sket noget, så står jeg selvfølgelig til ansvar for min del af tingene.
Det er klart. Jeg er jo bare et menneske. Ligesom Niklas Bendtner kun er et menneske. Vi bestemmer selv kun, hvilket slags menneske vi vil være. Der sker så det, at mens jeg taler med denne her hoteldirektør, manager, whatever, så kommer en official fra DBU hen til mig. Simon Rasmussen hedder han. Han er chef for A-landsholdet, og han giver mig min venstre hånd, og han forklarer, at de er meget kede af situationen. Niklas er meget ked af situationen, og de vil bare høre, om der var mere. Jeg siger, at der er ikke mere, og vi vil gerne blive vores ophold ud, og jeg bærer ikke den af. Og de havde selvfølgelig hørt om politiets indblanding, om jeg ville tale om det, og siger, at det skal jeg lige tage stilling til. Jeg taler med min svigerfamilie, og vi bliver enige om, at den mediemølle, der følger med Niklas Bendtner, den overgivede vi ikke. Vi magtede den ikke. Ikke fordi jeg var bange for, at noget af mit liv kom frem, fordi det fortæller jeg gerne selv om. Men simpelthen fordi vi ikke gider være en del af det cirkus, og vi er altså bare almindelige borgere med et helt almindeligt liv, og jeg er ikke særlig interesseret i at være en offentlig kendt person. Jeg er slet ikke interesseret i at få mit fjes på forsiden af Ekstrabladet bare en enkelt gang. Min svigerfamilie var ikke interesseret i det. Jeg har en fortid, som er rimelig grum og ikke helt efter bogen. Min kone har en fætter, som er politibetjent og arbejder ovenikøbet i det politidistrikt, hvor vi bor. Der var mange overvejelser i det for at forstyrre vores dejlige lille dagligdagsliv. Det var der ikke rigtig nogen af os, der var interesseret i. Så sammen besluttede vi os for, at det var det mest rigtige, at hvis jeg kunne leve med det, at vi tog et møde med de her DBU-officials og Niklas Bendtner, altså det her forsoningsmøde, og så bare ordnede det den vej. Og politiet spørger, hvad jeg vil, og giver mig 5 minutters betænkningstid, og forklarer mig, at nu er min beslutning endegyldig. Hvilket jeg griner lidt af, fordi nu er jeg også rimelig jura-interesseret. Jeg er faktisk rimelig meget interesseret i alt. Og jeg ved, at jeg har betænkningstid til sådan en sag, så det passer ikke, at jeg skal træffe min endelige beslutning. Og jeg giver så først politiet besked om, at jeg ikke længere ønsker at anmelde, jeg ikke længere ønsker at udtale mig. I det jeg godt ved, at i dagens Danmark kan man ikke ligesom i gamle dage trække en anmeldelse tilbage, fordi reglerne er nu sådan, at hvis politiet har fået kendskab til en sag, så skal de køre videre med den, også selvom vedkommende dropper sagen. Hvis de kan finde håndgribelige beviser, så skal anklagerne også køre videre med den. Så det her med, det er op til mig selv, det er et tilbud, som almindelige borgere. Havde det været en konflikt med min nabo, så var den her løsning overhovedet ikke kommet på bordet. Så havde han gået ned og anmeldt mig, og så fordi vi var blevet gode venner dagen efter, så var han kommet og sagt, at han ville trække den tilbage, og så har politiet sagt nej. Nu har vi kendskab til en voldshændelse, nu kører vi videre med sagen. Så der kan du også se lidt mellem rig og fattig her samfundsmæssigt. Men den godtager de, og jeg nægter at udtale mig, min kone nægter at udtale sig, og de kører igen, og jeg går ned til receptionen, kommer om bag skranken til et af de bagerste kontorer, hvor så ham her Simon Rasmussen tager imod mig og viser mig ind på kontoret, og der sidder så, jeg kommer ind, og der er et bord, og jeg har så taget min kones svoger med som vidne, og jeg kommer ind, og overfor der sidder Niklas Bendtner og en advokat. På venstre side sidder ham her Simon Rasmussen fra DBU. Og
Vi snakker, vi forklarer, hvordan vi opfatter, forklarer, at han troede, jeg ville gøre noget, og derfor, altså som Niklas sagde det ordret, jeg troede, du skulle til at lave tricks på mig, så jeg lavede lige tricks på dig først. Og det kan jeg egentlig godt selv referere lidt til. Så slå først, slå hårdt, vend, ikke? Men og han er jo også bare et menneske, og virkelig oprigtig i hans undskyldning, jamen, jeg synes, det var i orden. Og vi aftalte det så op på det her møde, at jeg siger, at vi bør glemme det her, der er aldrig sket. Så siger min kones svoger så for sjov, at der burde være en kompensation. Og jeg vil ikke have, at de skal tro, at jeg er ude på en næse på andre eller afpresse eller noget. Det er jeg fandme ikke god for. Så jeg bryder lige ind og siger, at en kamptrøje, en signeret kamptrøje eller en eller anden, eventuelt den for Sverigeskampen, det havde været stort, ikke? Og der siger Niklas så, at den har han allerede givet til hans mor, så det er han lidt ked af. Og så bryder Simon Rasmussen ind og siger, at den du skal spille mod Finland her nogle dage efter kampen der, Finlandstrøjen, det må så være i Jespers. Og jeg siger, jo tak, den vil jeg gerne have. Det ville da være stort for mig at få den trøje, Niklas har spillet i. Altså, no hard feelings. Vi havde en beef, jeg har knust min hånd, pakket ind i gips, altså. Fuck det, man, ikke ved fuld og oppedræbet. Jeg bærer ikke nej. Og han virker oprigtig, virkelig oprigtig. Og min kone har fortalt mig, at fordi han refererede meget til hende på mødet, og hun har jo fortalt mig også, at han også, da vi gik i skole, han var en sød dreng og sådan noget der. Der er så åbenbart sket en hel masse med ham, for det er jo ikke den eneste katastrofe, manden har lavet jo. Men vi laver denne her aftale, og vi giver hånden, og så sker der så det, at vi tager hjem søndag, og vi glemmer den her episode, og tirsdag morgen er der så en artikel i avisen om, at DBU's pressechef, Lars Berendt, har udtalt sig om sagen. Og det var jo ikke, det var jo lidt uheldigt, men han var heller ikke med på mødet, jeg ved ikke, om han har blevet mig op til allerede, men han må da have fået at vide, at den her sag er glemt. Men der er sket det, at en journalist har opholdt sig på politistationen, der har fortalt historien til assistenten, som har overhørt nogle ting. Men der sker så det, at hende her, hun vælger så tirsdag alligevel og i Helsingør Dagblad at bringe historien om det her, hun har overhørt. Irriterende, ikke? Som alle andre selvfølgelig hurtigt opsnapper og straks udlover sådan nogen som Ekstrabladet en dusør, en stor dusør, synes jeg, 1000 kroner er mange penge i min bog. 1000 kroner dusør på, hvis nogen kender mig, eller ved, hvem jeg er. Og jeg læste godt artiklen om morgenen, og jeg blev sgu lidt harm, vi har aftalt, det her ikke sket. Da jeg kom ud for møden, spurgte receptionisten mig, fandt de ud af det, siger ja, det her, det er aldrig sket, der er ikke nogen af os, der taler om det. Og hun sagde, godt forstået, ikke? Politiet blev afhandlet, og de sagde, fair nok, fint, det er godt, det er blevet endt sådan. Og så udtaler Lars Berendt sig, fordi at hun skriver noget. Han kunne bare sige, der er sgu ingen kommentar til. Niklas og drengene kunne sige, der er ingen kommentar til. Mig og min kone, hvis nu det uheldige sker som det, der skete, at der blev udlovet en dusør på mig. Hold da kæft, man, inden aften var omme, der var jeg der blevet solgt for de 4.000 kroner. Og så stod jeg altså sammen med Ekstrabladets journalister. Så hvad hedder det? Og så kører rouletten altså, fordi de har et job. De skal have noget materiale. Og så begynder de, har du læst den artikel, og har du læst Lars Berendts udtalelse, og han udstiller det som om du er den skyldige, og kunne du ikke tænke dig at komme med din version? Nu har hele verden hans versioner. Ja, og jeg var sgu egentlig lidt harm, ikke?
Ja, jeg er der sammen med de her journalister, og denne her person, som så havde ringet efter dem og indkasseret de her 1000 kroner, det er så også fint nok, der rager man en skid. Vi fik så afviklet denne her historie, og der sker så det, at de bringer min historie i Ekstrabladet dagen efter, forsiden står for alt muligt, og det er fint nok. Andre medier prøver så at komme i kontakt med mig, men jeg har hemmelig telefonnummer. Jeg havde en lukket Facebook-profil, den var så på mystisk vis blevet åbnet, fordi de havde mange billeder fra den og sådan noget der. Og jeg gik ind i mine indstillinger, og den var så pludselig åben, det ved jeg sgu ikke lige, hvad der foregik. Men BT blandt andet havde skrevet til mig igennem Facebook, de ville nemlig også gerne høre fra mig. Men fordi de ikke er venner med mig, så ryger den ind under det der andet i Facebook, og det havde jeg ikke spottet i tiden. Jeg opdagede det først 14 dage efter artiklen kom ud første gang, tror jeg. Og så konkluderede de i deres artikler, at jeg ikke ville tale med dem. Det ville jeg skam godt, hvis de havde ringet mig op eller fundet ud af, hvor jeg boede. Fordi de kunne godt finde frem til min kones fætters telefonnummer på hendes navn, hendes efternavn. Så kontaktede de ham, troede rent faktisk, at det var hendes bror. Det er så hendes fætter. Han er soldat, arbejder i forsvaret, spørger ind til mig og hvad han kender. Han vil slet ikke sige noget, jeg lægger på. Jeg blev ringet op nogle dage efter min skolelærer, min gamle skolelærer. Jeg er gået på en specialskole, ikke gået i folkeskole. Der hang de så meget i, om det ikke var en skole for frække børn og umulige børn. Jeg siger, nej, det er det ikke. Det har været for børn, som har stået med særlige behov, enten i hjemmet eller noget andet. Altså, det er ikke nødvendigvis noget med frække børn at gøre. Og en sjov ting, han fortæller mig, BT-journalisterne, som så har lovet det her portræt af mig, nu når jeg har givet det andet til Ekstrabladet og ikke været interesseret i at tale med dem. Det passer jo slet ikke. Jeg har bare ikke opdaget dem, og de har bare ikke ringet til mig eller ringet på min hoveddør eller noget. Kontakter mig på Facebook, jeg har ikke svaret. Så konkluderer vi det. Så vil de lave et portræt af mig, som rent faktisk er en heksejagt. Min gamle lærer fortæller mig, at han til sidst, journalisten havde spurgt ham om, hvad synes du om Jesper, da han var ung, og noget, var han en rod, og de havde hørt noget om noget kriminalitet og sådan noget. Og han siger, nej, jeg synes Jesper var en dejlig dreng. Hvorefter så journalisten siger, nej, det kan vi sgu ikke bruge til noget og lægger på. Undskyld, du vil lave et portræt af en mand, men du kan ikke bruge en udtalelse fra hans gamle skolelærer, klasselærer, coach, var han min mentor, da jeg var yngre. Du kan ikke bruge en udtalelse fra ham om, at han synes, jeg var en skøn knæk. Men du kan godt bruge en udtalelse fra en ven, som ikke vil stå frem, hvem han er, hvilket min lærer gerne ville med hans udtalelse, som forklarer, at han har kørt mig frem og tilbage til fængslet utallige gange, hvilket overhovedet ikke passer. Det er rigtigt nok, jeg har siddet i fængslet, det er rigtigt nok, jeg har lavet en kriminel ungdom, og jeg har måske også lavet noget, der kan betegnes som lidt værre end bare drengestreg. Det er jeg ked af hele mit hjerte, det er jeg ked af, jeg prøver at rette op på det. Men det giver dem ikke ret til at bringe en historie, som om det er sandt, når en anonym har løjet om mig. Jeg har været i fængsel i 2006, fordi min kæreste, som angiveligt var gravid, blev sparket i maven, og jeg reagerede på det voldeligt og begik noget selvtægt. Og det har jeg udstået min fængselsstraf for, og det vil jeg gerne glemme, og det vil jeg ikke tale om, og det vil jeg ikke tænke på. Det vil jeg gerne, det er et overstået kapitel i mit liv, og det er en smerte, jeg ikke gider tage hul på. Men det gør de jo så for mig ved at bringe mig som en gemen voldsforbryder. Og ja, jeg har lavet noget kriminelt, men jeg har også godt været varetægtsfængslet nogle gange, men jeg er altid blevet kørt til fængslet i en patruljevogn. Der er aldrig nogen, der har kørt mig til og fra et fængsel. Og dengang jeg har afsonet en længerevarende dom, hvor jeg har været på weekendudgangen og sådan noget,
der har jeg fået en togbillet. Hold kæft, jeg var i retten, jeg fik en togbillet og skulle selv møde op til fængsel og ringe på og sige, hej, jeg skal afzone her. Altså, jeg har taget toget. Det passer ikke alt det der. Men de har lov til at bringe det som en sand historie. Og de har lov til at bringe det op i presselogen på TV2 News og fremstille Ekstrabladet som utroværdigt ved at bare bringe min historie. Den er bekræftet af min kone, den er bekræftet af min kones forældre, den er bekræftet i politikrapporter, den er bekræftet i skadesrapporter fra hospitaler. Den er fuldt ud bekræftet, den historie. Så her, der taler vi om, at jeg møder med de her Ekstrabladet, jeg indvilliger med, jeg siger til dem, I kan lige våge på at tage pis på mig. Jeg gider ikke det der med, at I så skriver det på en anden måde eller noget, og jeg ros til Ekstrabladet. Jeg skrev præcis, som jeg havde forklaret i historien. Og det var dejligt at se. Det er skønt at se, når medierne virker, og de hjælper en. Jeg fik også meget hjælp. De sagde, at vi vil hjælpe dig med alt. Også med andre journalister, hvordan skal du forholde dig, og de kunne godt mærke på mig, at jeg var lidt ivrig og lidt hissig. Eller ikke hissig, men sådan virker det på mig, for jeg er meget frembrusende menneske, og hvis jeg skulle have hjælp til at håndtere nogle af de andre journalister, så kunne jeg bare ringe. Jeg prøvede for så vidt muligt bare at holde mig helt væk, og det lykkedes også. Men alle medier på hele jorden har jo taget min historie fra Ekstrabladet og bragt deres egen historie. Og der har altså været nogle svingninger, og der har altså været nogle farverige versioner af det hele, og der har været en hel del udstilling af mig fra Ekstrabladets allerstørste konkurrent, BT. Men nu har jeg hørt min version af det, og det jeg gerne vil fokusere på i denne her historie, det er, hvordan medierne kan gå fra at være din ven til at være din værste fjende, hvis de føler sig forulæmpet af dig. Du behøver ikke engang forulæmpe dem, du behøver ikke engang gøre noget for det. Du kan bare overse en henvendelse, så kan de finde på at konkludere, at nu har du nærmest meddelt, at du ikke ønsker at tale med dem. Det er i hvert fald, hvad de bringer i deres nyhedsudsendelse. Og det er de fuldt ud lov til at rette til. Og det er jo forkert, synes jeg. Og jeg synes, at mediernes konkurrence imod hinanden får dem jo også tit og ofte til at tage parti. Du kan jo se i denne her sag, ovenikøbet, hvis man også så det i presselogen, hvordan deres chefredaktør, krimiredaktør, han tog det hele i forsvar og sagde, at vi har dokumentation fra konen. Svigerforældre bekræfter, alle vil bekræfte det her fra Jespers side. Der er ikke rigtig nogen, der vil bekræfte noget fra DBU og landsholdets side, andet end dem selv. Og de tog det i forsvar, hvor BT angreb. Men i presselogen, der kunne jeg godt lide deres redaktør. Jeg sad og så det og smilte lidt, da han sagde det. Jesper skal jo bare lære at gå til den rigtige avis. Og så smilede han, og det gjorde jeg så også, fordi jeg ved jo godt, hvad det bunder i. Det bunder i deres konkurrence. Altså havde BT fået denne her historie eksklusiv, så havde de helt sikkert nok også hjulpet mig. Skulle så ikke undre mig, at for at ikke sidde og bare skrive det samme bøvl og lort, så havde Ekstrabladet sgu nok ikke bare sprunget på den vogn, så havde de måske nok også sat sig i en smule opposition for at belyse samme sag fra en anden vinkel. Og det er jo det hele handler om. Og derfor hilser jeg også BT's kritik velkommen. Men jeg bryder mig ikke om den måde, man lyver om folk på, og man tillader, at udokumenteret løgn kan blive bragt som en sandhed. For det er simpelthen forkert. Det er i hvert fald meget skuffende. Så, men nu har I hørt historien fra mig. Vi skal til at runde af. Og jeg vil til slut i denne her blok 3 meddele, at vi lige tager en lille bitte pause for blokken. Og det er fordi, at nu har vi afsluttet vores medieemne, og nu skal vi til at tage fat på nogle virkelig komplicerede emner, såsom aristokrati, Bilderberg,
Rothschild, Rockefeller, det økonomiske system, nationalt set og globalt set, og det kræver, at jeg forbereder mig rigtig meget. Jeg har studeret mange af tingene, jeg skal lige genopfriske en masse ting, inden vi begynder at producere. Dertil, som I kan se, så har jeg fået arbejdstøjet på. Jeg er begyndt at lave lidt igen. Det er ikke så godt om vinteren, mine fingre gør ondt, men vi skal have nogle penge i kassen, og nogle af de penge skal selvfølgelig gå til min familie, det er klart, men de skal også gå til DDS-projektet, så vi kan komme i gang, og vi regner med, at vi har en rigtig solid kassebeholdning til næste sommer, og så skal vi rigtig i gang med nogle ting og sager. Og så bruger vi vinteren på at skrive nogle penge sammen, og lave en masse research, som vi kan producere op til dokumentation, og så håber vi på, at der er en rigtig mange aktive aktivister, der gerne vil med ud til næste sommer og sprede budskabet og få verden til at indse, hvad der er galt og forkert. Som altid, håber jeg, at det har været interessant at følge med. Jeg synes, det er spændende. I vil følge med i fremtiden på Facebook. Giv os en like, YouTube, subscribe, abonner på os for at følge med. Til næste gang. Ha' det godt. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers.